Hej, det er Alexander her, og jeg vil lave en lille vejledning til, hvordan du får KMSK-kamera til at virke. Det her virker kun på Google Chrome, og der kommer vejledning til Safari, Internet Explorer og Firefox senere. Du starter med at åbne dit Google Chrome. Så skriver du det link, som jeg putter i description på den video her. Så fortsætter du alligevel, selvom du siger, at du ikke skal. Så er der så den her ting heroppe. Nu skal du klikke på. Så downloader den så. Trykker du OK. Så viser du en mappe. Så går du ind til Google Chrome igen. Her oppe i den her ting. Og værktøjer. Og så udvidelser. Så åbner du den mappe, hvor du havde det i. Så trækker du den bare over i her. Og så trykker du tilføj. Så skulle det gerne virke. Så går du herind. Skriver KMSK cam med store bogstaver det hele. Og så live som password kun med det første L stort. Og så skulle du gerne komme herind. Jeg håber det virker, og hvis det ikke gjorde, så skriv i kommentaren.